Okay. Altså, det var to, der keder sig. Går han rundt med kniv derude, eller hvad? Det gør han sgu da. Jamen. Altså, du har da for helvede ikke taget en kniv med ud foran politistationen. Har du det, kammerat? Det skulle du lige lægge en gang. Det er da rigtig dumt, det der. Hvis I skyder, så... Ja, men jeg er helt med, hvis vi skyder, så sker der alt muligt. Men du skal da i hvert fald ikke til at gøre det der. Det er da rigtig dumt, er det ikke det, eller hvad? Ej, altså, sig mig en gang. Hvad sker der her? Kan man ikke Jep, få lov altså, til at gå på gaden din nu? kammerat, hun bare valgt at trække en kniv på dig. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Kammerat, hvad snakker han? Han har lige samlet mig op, jo. Han har lige samlet dig op. Han troede mig. Han troede dig. Hvorfor tror du ham nu? Skal vi ikke lægge den kniv der? Hallo? Sig hvad du gjorde. Jeg har ikke gjort noget, mand. Hvad? Sig hvad du sagde. Jeg har ikke sagt noget, jo. Hvad snakker du om? Jeg beder om at lægge den kniv der. Hallo? Hey, lige her. Eller hvad med at gå for meget, kammerat? Det går helt galt, så. Jamen, det er sgu da mig, der er i far. Jeg er helt med på det, men du kan ikke rigtig bevæge dig lige nu. Det ser lidt dumt ud for ham der, så begynder han at gøre et eller andet. Læg kniv, kammerat. Der er ikke nogen grund til det der. Helvede, mand. Du bare bliver stående der, hænder op over hovedet. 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 Du skal ikke sætte dig i køretøjet. Du skal ikke sætte dig i køretøjet. Jamen, det er ikke mig, der er problemet her. Hvor? Hvis du kommer tættere på, så skyder jeg dig. Se selv. Se selv. Fik meldingen. Rosa, kald efter noget hjælp.